Et pindediagram, det laver man på følgende måde. Først så skal man lige have kigget på sine observationer. Og her går de fra 11 til 15. Det skal vi have ud af en eller anden x-akse. Og så op ad y-aksen, der skal man så have hyppigheden. Jeg har en x-akse her. Og en y-akse her. Se, hvis nu vi kalder den her for x, så skriver man hyppigheden for h af x. Lille h, vil jeg mærke. Og så den kumulerede hyppighed, det kalder man store h af x. Frekvensen kalder man f af x. Og den kumulerede frekvens kalder man stor f af x. Når man laver et pindediagram, så er det hyppigheden, man har opad. Og det er altså h af x. Man kan også godt have det frekvensen, men her vil jeg vise, når det er hyppigheden. Og så har vi vores observationer ud af. Og det er ikke så afgørende, at man starter i 0. Man skal starte i det, der er rimeligt, så det bliver et pænt diagram. Og her er det jo 11, 12, 13, 14 og 15. Så for at få det delt lidt pænt, så har vi 11 her, så har vi 12 der, 13, 14, 15. Sådan der. 11, 12, 13, 14, 15. Så skal vi op ad y-aksen. Og der skal vi tænke, hvad får vi egentlig brug for? Få lidt overblik over det først. 2, 2, 2, 2, 4, 1. Det højeste er altså 4, det laveste er 1. Så må ikke, hvis vi gør sådan et eller andet i stil med 1, 2, 3, 4. Så bliver det et meget pænt pindediagram, vi får. Sådan der. Og så er det bare at lave nogle pinde, som har denne her højde. Og ud fra 11, der skal vi op til 2. Så vi gør sådan der. Det må være der. Og ud fra 12 skal vi op til 2. Og det skal vi også være 13, så dem kan jeg lige lave hurtigt. Sådan. De skal jo altså være lige høje, ikke? Hvis man havde et kvadreret papir, ville det blive helt pænt. Og så har vi vores 14 år, der skal vi op til 4. Så det vil sige, at vi skal helt derop. Sådan der. Og ved 15 skal vi op til 1. Det er jo bare dertil cirka, ikke? Sådan der. Så kan man allerede se fidusen, ikke? Fordi når man ligesom kigger på sit pindediagram, så får man sådan et lynhurtigt overblik over, hvor er de fleste data. Her kan vi tydeligt se, at der er rigtig mange, der er 14 år. Så man kan sige, at man får et godt overblik over, hvordan data er fordelt. Man kan se, at den er sådan lidt tung i den her ende. Når man laver et pindediagram, så er det hyppigheden, man viser. Hvis nu man gerne vil vise den kumulerede hyppighed, så skal vi jo finde et eller andet diagram, hvor det ligesom vokser hver gang. Og der har man det, man kalder et trappediagram. Så det kan vi lave hernede under. Vi skal bruge en y-akse og en x-akse ligesom før. Men i stedet for hyppigheden h af x, så er det den kumulerede hyppighed, store h af x, som vi skal have opad. Ud af x-aksen har vi det samme som før. Så det vil altså sige, at jeg skal have 11, 12, 13, 14, 15 ud af x-aksen. Og op ad y-aksen, se, der skal jeg jo have den kumulerede hyppighed. Og den går jo fra 2 til 11. Og når vi skal lave vores trappediagram, så kigger vi på den kumulerede hyppighed. Og vi starter ved observationen 11 år, og der var den kumulerede hyppighed 2. Så 11 år, der er det 2, så det er der. Og så laver man en vandret streg over til 12. Sådan der. Så kigger vi på 12, der er den så 4, den kumulerede hyppighed. Så nu skal vi op på 4 herude. Og så fører vi jo den vandret streg ud til 13. Sådan der. Så kigger vi på 13, der skal vi op til 6. Der. Og så en vandret streg til 14. Sådan der. Og ved 14, der skal vi op til 10. Så det er helt heroppe. Og så laver vi en vandret streg ud til 15. Sådan der. Og ved 15, der er det 11. Og så laver vi vandret streg. Ja, ikke ud til det næste, for der er jo ikke lige noget næste, men sådan lidt derudaf. Sådan der. Og de her vandrette streger, de skal så komme til at ligne en trappe. Og på en trappe, der er der jo ligesom sådan nogle her mellem trinene, ikke?
små fine streger her. Sådan der. Så ligner det bedre en trappe. Sådan laver man et trappediagram. Cirkeldiagrammet. Det vil jeg gennemgå hurtigt, og fordi I kan bedre se det på filmen om, hvordan man gør det i GeoGebra og et regneark. Men sådan bare lige princippet vil jeg lige vise her. Man starter med at tegne en cirkel. Whoop. Sådan der. Princippet er nu, at observationerne 11, 12, 13, 14 og 15, de skal vises i cirklen her, hvor stor en del af det hele, som de fylder. For eksempel observationen 11 år. Hvor meget fylder den egentlig? Ja, vi kan se over i frekvensen, at den udgør 18% af hele datasættet. Og det er det, vi skal bruge. Så vi tager altså bare 18% af 360 grader. 0,18 gange 360, det giver 64,8. Nu gør jeg det sådan lige rigtig godt, hvor jeg siger, den der, det er 64,8 grader. Og 64,8 grader, se 90 vil være lige over der, så det er lidt mindre, det er nok cirka sådan. Og så har vi en til der, som også er 64,8, og så har vi en der er det. Det vil sige, her har vi 11 år, her har vi den på 12 år, fordi de er jo lige store, 11, 12 og 13, ikke? Det er 18% hver. Sådan der. 14, det er så 37%, så det er en ordentlig bid. Nu skal det her. Alle dem, der er 14. Og så det her lille stykke på 9%, det er så dem, der er 15. Så det er princippet i det. Så det var altså lidt om de tre diagrammer. Pindediagrammet, trappediagrammet og cirkeldiagrammet.